Jeg lever af at lave mad til danskerne, men jeg synes, at alle har ret til mad. Sammen med Kære Danmark har jeg lavet et par afrikansk inspirerede opskrifter, som man eventuelt kunne lave med sine unger. På den måde så kan I prøve noget nyt sammen og samtidig støtte Kæres arbejde for fattige mennesker, som her i Tanzania.